Hej folks, her er Kasper fra Filmgutten. I dag, der starter vores roadtrip. Min dejlige søster og mig, vi skal simpelthen på jagt efter en håndfuld filmlocations. Hey folks, her er Kasper fra Filmgutten. Så starter... Hey folks, jeg er Kasper fra Filmgutten. I dag, der starter vores roadtrip. Min dejlige søster og mig, vi skal simpelthen på jagt efter en håndfuld filmlocations. Ja, og vi nåede sådan cirka 600 meter, var jeg lige ved at sige, eller halvanden. Hold kæft, hvor det larmer jer, de skide amerikanerbiler, pisse af. Og selvfølgelig ingen roadtrip uden lidt guffinade, halløjser her, og Karina, ja, det lød ekstremt forkert. Yes, og ingen, hvad hedder det, nej. Jeg tænker lige, jeg ved, kan man det, eller er det, nej, det kan jeg ikke på den her. Ikke med en stort tag. Nej, ikke på den. Er du med på lo, er du med på lø, er du med på tralala. Og så skal man lige passe på, når man skal ned igen, godt set, det er ikke med rigtig mening, man skulle gå her. Åh, pis! Det var sgu en dejlig lille forløsning, endelig at lige få set det. Så, hvad siger du? Dyr. Ulækkert. Ulækkert. Ah, natur. Det er jo all, nature all over me. Get it off. Så er vi på vejen. Fasterholdsvej. Vi holder pikkehammerne ulovligt dernede. Hvad hedder det? Men vi ved lige herop omkring, ifølge vores infoer, så skulle vejsvinget være lige præcis der, hvor han gik. Og det skal vi op og se nu. Ja! Yeah! For helvede, hvorfor skulle der komme en bil lige der, mand? Her du dus med himlens. Vi venter lige. Kunne du smile til en kronhjort? Og nej, det er ikke den rigtige. Nej. Ja, så er vi på vej videre her med kan du ikke sige det? Kæften fuld af... kæften fuld af... Vi er på vej ned til Rødbæk Sø her, og så siger GPS'en, at vi skal bare køre EU. Og så kører vi lige ud, og så kommer vi pludselig ind på en grussti, og pludselig havner inde på en eller anden gård. Skovfodegården. Ja, ja. Fedt. Og der kom sgu lige en bil der. Så er vi kommet til Rødbæk Sø. Et af de eneste steder, hvor man lige kunne... Nej, hvad? Det hedder Rørbæk. Sø. Åh, for helvede. Nu er vi ankommet til Ørbæk Lundegods, eller Ørbæk Gods. Der er det lille mænd, det her, det er privat eget, og hvad hedder det? Jeg har været inde og prøvet at banke på og høre, om jeg lige måtte filme. Der var ikke nogen, der tog telefonen, var lige ved at sige. Hello, så er vi kommet til Hotel Nyborg Strand. Det er sgu da okay. Et okay værelse, vil jeg sige. Der er udsigt ud over Nyborg. Hvor fanden er den brug henne?